Oh yeah! Royce Junior, op ad stolene, kom så! Det her, det er sæson 4. Hun hedder Freja. Team Wap. Det bliver vildt! Lav noget larm! Ja! Døren er åben. Lukker dig ind. Yeah! Savner dit selskab. Mangler min ven. Ingen kan nå dig. Intet er glemt. Jeg lader min dør stå på klem, til du kommer hjem. For jeg har aldrig glemt, hvor hjertet var. Og du kan se, du har en ven i mig. Oh yeah! Det er os. Det er os to. Lad dem snakke, lad dem sige, hvad de vil. Yeah! For det er os. Det er os to. Jeg ved det, så jeg sætter alt på spil. Yeah! Bilen er åben. Bare sæt dig ind. Speederen i bunden. Soltag og vind. Ikke en dråbe. Nu er det sommer igen. Yeah! Og du er den, ja du er den, ja du er den. For jeg har aldrig glemt, hvor hjertet var. Jeg ved, hvor mit hjerte er. Jeg ved, hvor mit hjerte er. Yeah! Og du kan se, du har en ven i mig. Oh yeah! Bounce up, Freja! Det er os. Det er os to. Lad dem snakke, lad dem sige, hvad de vil. Yeah! For det er os. Det er os to. Jeg ved det, så jeg sætter alt på spil. Yeah! Ba-ba-ba-da-ba-ba-da-da. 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 Ba-ba-ba-da-ba-ba. Det er os. Det er os to. Lad dem snakke, lad dem sige, hvad de vil. Yeah! Det er os. Det er os to. Jeg ved det, så jeg sætter alt på spil. Hej alle sammen derude. Jeg hedder Ofante. Tak fordi I så med i Voice. Jeg vil gerne sige til jer, hvis I vil se mere Voice, så kan I klikke på det lille E deroppe i hjørnet. Eller den her firkløver, som jeg har lavet selv. Den fandt jeg ved siden af en lille kat. Hvis du klikker på den her firkløver, så kan du måske få lov at se lidt flere klip med mig.